Ja, jeg går hernede i klubben, og lige pludselig så opdagede jeg sgu Carbon 3, så er jeg ude på fjorden lige nu. Det er sgu da ret vildt. Prøv lige at se, hvor hurtigt de sejler engang. Jeg tror i hvert fald, det er Carbon 3. Det er noget med, at ved Fyn rundt, der gik de på grund et sted, og derfor var de nødt til at udgå. Men det er sgu da vildt, at sådan noget det sker på en bitte fjord som vores. Så ræser den dernede af. Det er sindssygt. Hvad skal der ske nu? Nå, de skal krydse. Og det er bare almindelig krydshastighed. 12-15 knop der, er du sindssygt.